I er simpelthen nødt til at hjælpe mig. På lørdag kl. 10 på YouTube, der går vi live her fra Blomsterparken i Jesperhus, hvor Hugo og Fiasin skal dyste om det gyldne Hugo-krus. Men denne gang har de udfordret mig. Enten skal jeg fægte imod Fiasin, eller jeg skal spise om kap i saltskruer med Hugo. Og de har sagt, at det er jer, der må vælge, hvilken en af delene jeg skal gøre. Så I er simpelthen nødt til at se med og hæppe på mig og hjælpe mig på lørdag, når jeg enten skal fægte imod Fiasin eller spise om kap med Hugo. Vær sød at se med.